Jo folkens, velkommen til en ny video. Vi har i dag min dejlige kæreste med. Og den her video, den er sponsoreret og betalt af Junkyard, som er en hjemmeside, som sælger en masse fedt tøj. Og jeg tænkte, det ville være lidt kedeligt. Jeg har lavet samarbejde med dem her for 2 år siden. Jeg synes, det var lidt kedeligt måske bare kun at lave en unboxing. Så vi gør det sådan lidt i dag, at vi kobler det sammen med Fortnite. Så for hver kill jeg åbner, så åbner min kæreste simpelthen en ting herfra. Så kommer hun til at sidde ude ved bordet, ude i stuen. Og så skifter vi mellem. Så når jeg får et kill, så åbner hun en pakke. Det tænker jeg, det er lidt sjovere i stedet for at vi kører noget form for unboxing kun. Og så skal det også siges, jeg har fået en speciel rabatkode, så I alle sammen kan spare 20%. I skal dog købe over for 500 kroner, og så kan I altså spare 20% med koden MAXA20 med stort. Der står link i beskrivelsen til det, og der er også link i beskrivelsen til alle produkter, vi åbner i den her video her. Så endnu en gang tusind tak til Junkyard, og jeg tænker bare, vi hopper ind i Fortnite med det samme. Så er vi kommet ind i et game, og som I kan se, så har jeg ikke så mange arena points, fordi at jeg spiller på Michelles Fortnite-konto. Og som sagt, så har jeg kommet på en lille idé. Vi kunne gøre det sådan, at lad os sige, at der er kun et bestemt antal pakker, som vi kan åbne for. Lad os sige, at jeg får et kill mere, end hvad vi har en pakke for. Så alle de kills, jeg får over de pakker, der kan åbne. Så lad os sige, at jeg får 10 kills, og der kun er 10 pakker. Så er det 0 V-bucks, jeg skal give ud. Men hvis jeg får 11 kills, så skal jeg altså give 1000 V-bucks for hver eneste ekstra kill, jeg får. Giver det mening? Jeg håber i hvert fald, I forstår det. I hvert fald, så skal jeg kun være glad for, hvis jeg får et high kill game, fordi så er større sandsynlighed for, at jeg kommer til at lave en V-Box giveaway senere i den her video. Så følg med hele videoen for at se efter, om jeg kommer til at, til at vinde det her game her med en masse kills. Vi skal altså lige have fat i... lød det ikke som om, der var en kiste her. Det er måske nedenunder, der er det. Det lyder i hvert fald til, at der er en kiste her i nærheden. Jeg ved faktisk heller ikke rigtigt, om der var nogen, der landede her. Vi har en kiste der. Nice. Se efter, vi også kan finde Dooms der. Åh! Okay, nu brænder det i hvert fald. Ned med ham. Væk med ham. Første kill der, så første ting er åben. Okay, jeg kan høre, at Max lige har fået første kill, så jeg tænker, at vi åbner den første pakke. Det første, jeg lige hiver ud, det er et par Puma-sko, og det er så nogle helt basic sort-hvide sko, som jeg tænker, at Max han mangler rigtig, rigtig meget. Så det første kill er altså de her sort-hvide sko. Let's go! Lad os få åbnet for den wall dernede med det samme, og det kan kun gå for langsomt. Og så kan vi også lige få nogle masse mats her. Det kan vi lige farme her efter. Vi har også en kiste her. Bum bum. Lad os bare hoppe ned i den. Kom med noget godt loot her til farmand. Det er altså mega nice faktisk at lande her, fordi man får en masse godt loot. Vi har... en blå ære, dem der. Jeg tænker næsten, vi skal have noget healing, form for healing med det 100. Vi skal altså ud og jagte nogle folk, der er altså ikke vildt mange folk tilbage. Lad os sige, at der ikke bliver åbnet for alle pakkerne i det her game her, så tager vi altså et ekstra game. Fordi hvis jeg ikke kan nå at ramme alle killsen på det her game her, så er det jo bare... det kan jeg jo håbe på, fordi så er der større sandsynlighed for, at jeg kommer til at give V-Box ud. Så jeg skal altså bare... for mit vedkommende er det faktisk bedst, hvis jeg kommer ud... Holy moly, mand. Ej, så tog han mit kill. Nej, botten tog mit kill. Nej. Så tog botten mit kill. Ej, det var et nederen kill. Ikke at få der. Så I skal kun være glade for, at botten tog mit kill, fordi så er sandsynligheden for, at jeg kommer til at lave en giveaway på nogle V-Bucks meget større. Thank you.
I am Doom! Boom, baby! Et kill der, så skal der altså åbnes en pakke til. Og til andet kill, der hiver jeg sådan en grøn kjole op. Jeg var nemlig også lige så heldig at kunne få lidt ting derfra. Og den ser så ledes ud. Den er lang med lange ærmer. Og den er rigtig, rigtig god også her til overgangen, så man ligesom ikke hele tiden har bare arme osv. Det er lige ved, at vi skal nuppe den bil, bare for at komme afsted. Og så bare komme afsted mod Salty Springs. Vi krydser fingre på, at der var et fight her, vi lige kan få nogle flere kills her. Og jeg ser en her. Boom, baby! Et kill til, og han har det der healing noget der, men jeg ved ikke rigtigt, om det er worth it, når vi har chok splash, men fint kill til der. Til tredje kill, der hiver jeg ind. Det ved jeg ikke. Nå jo. Vi har tit tænkt på, at vi mangler en regnjakke herhjemme. Så her er en af de regnjakker, jeg har bestilt. Den lugter, for der kan fisk. Det her, det er min regnjakke. Og det er sådan en lang regnjakke, som går så ned til lårene. Så den er jeg mega glad for. Den har også en hætte. Boom, tre kills. Åh, oh, vi har en heroppe. Vi har en heroppe. Gemmer sig. I saw you. Ej. Ej, synes, nu slipper personen væk der, fordi der kommer en ny. Nice, okay, vi fik et kill der, og så skal vi altså bare herned og have det her andet kill her. Til det fjerde kill, der trækker jeg... Til fjerde kill, der trækker jeg også en regnjakke op, og den var altså magen til den, der lige blev vist. Så den lader os lige blive i pakken, men det var så til Maxa, den her. Bliv ved med at svømme videre, personen dernede. Vi har fire kills nu. Hvad har har til at rotere på her? Hvad burde man tage her? Jeg tænker, vi skal have det her board her. Vi har altså... Vi har to her. En der. Prøvede på at boogie-nate mig. Og til femte kill, der trækker jeg et par underhyler op, som selvfølgelig ikke er til mig. Det er til en mand. Bum, så ved jeg bare, hvor den sidste er henne her. Det er så bare, hvor han gemmer sig. Hvor gemmer han så henne, den sidste spiller? Jeg skal have ham, så jeg kan få nogle kills. Vi har altså 5 kills lige nu. Ej. Og vi har en her. Det er personen derovre. Jeg tog shield der. Ej. Let's go, 6 kills. Og her til 6. kill, der trækker jeg en skrubtøjsæske op, der er ved at gå i stykker. Det er fra Adidas. Det er nogle vildt fede, helt hvide sneakers. Sådan leder man. All white. Så dem tror jeg også, han bliver mega glad for. Ej, hvor det er vigtigt, at jeg lige rammer hende der i luften der. Det er så nice nok lige at have det der board, så vi kan rotere lidt. Vi har flere mats her. Vi har fint godt. Vi har vanvittigt godt loot. Hvor er der flere kills? Vi skal have nogle flere kills lige nu. Vi har en her. Zonen kommer også nu. Oh my god.
Vi skal bare mod zonen nu. Så tænker jeg, at personen der må bare heal op der. Så smider vi lige dem her. Sandsynligheden for. Ej, rip mig, mand. Nu. Ej, hvor er det dumt, det her. Det er virkelig... Det er træls tider, vi er i nu. Der er både en ude af zonen, og så er der en, der står og venter på mig i zonen og sådan noget. Eller hvad? Er personen stadigvæk? Altså, hvad laver personen? Die! Die! Boom, baby! Let's go, man! Så har vi et medkit der. Og her til det syvende kill, der trækker jeg noget sort op. Det er en sort vindjakke fra Studio, som jeg tror, som er til Maxa. Den er også god her, når vi går ind i efterårsperioden. Lad os hurtigt bare tage dem der i stedet for. Og så kan vi sidde og vente på personen, der vil komme her måske. Kom an på, hvor... Boom, bye bye. 8 kills nu. Let's go, man. Og her til det 8. kill, der trækker jeg et par sokker op, som i hvert fald ikke er min størrelse. Så det må være 100% til Maxa. 8 kills er vi altså på nu. Lad os lige rotere på dem der, tænker jeg. Der er en her. Jeg har set kill her. Okay, Huginates, det er eddermame ikke for sjov, det her. Let's go, man! Hvor er det vigtigt, det her kill. Nu er vi kommet til det 9. kill, og ved det 9. kill, der trækker jeg en kjole mere op. Denne her kjole, den ser sådan her ud, med sådan ærmer her til midt på albuerne, og så ned til låret. Så den tror jeg er mega sød. Vi har altså 9 kills nu. Jeg hører fra min kæreste, at det var den sidste pakke, der blev åbnet her. Så hvis jeg får flere kills nu, så kommer jeg altså til at vinde V-Box. Så kan jeg altså håbe på, at jeg får en masse kills nu. Lad os sige, at jeg får et ekstra kill her, så får jeg altså... Okay, fuld aggressiv. Fuld aggressiv. Boom. Boom, okay. 1000 V-Box til jer allerede. Og nu er vi kommet på den sidste. Lad os se, hvor mange V-Box I ender med at få i giveaway her. Lad os bare lige se. Der er nogen, der fighter hernede, eller hvad? Lad os se, om vi lige kan få et kill her. Et ekstra, så 2000 giveaway V-Box til jer, man. Let's go, folkens. I er ved at være... I er eddermame heldige, man. Det kan noget, var det her. Lad os se. Der var en, der skød bagfra. Okay, vi 3000 V-Box giveaway for jer, folkens. Let's go, og der er stadigvæk 3 tilbage ud over mig, så I kunne faktisk gå hen og blive en ret solid V-Box giveaway den her.
one tap der. Boom, boom, baby. Let's go. Så er det altså 4.000 V-Bucks til jer indtil videre. Det er jo pretty godt for jer. Altså kan man sige, det er jo ikke dårligt for jer. Det er slet ikke dårligt. Det er nu, der er altså to tilbage ud over mig. Jeg har lidt på fornemmelse, der sidder en derovre. Boom. Ej, det er også unfair her at komme mod sådan. Let's go. Okay, en tilbage. Vi har altså, er det, hvad er vi oppe på nu? Vi er oppe på en giveaway på 5.000 V-Bucks. Gutter, vi kan altså komme op på 6.000 V-Bucks. Hvis jeg finder den sidste, eller han nakker mig, nu må jeg se. Okay. Det er den sidste, det her. Okay, han er ikke dårlig, ham der. Eller hvad? Hvad siger I, gutter? Boom! Hvor mange kills endte jeg med at få? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange. Er det 6.000 V-Bucks, vi nåede op på, eller hvad? 6.000 V-Bucks. Okay, folkens. I kan simpelthen vinde 6.000 V-Bucks. Fordi at jeg fik de kills, som jeg fik. Så for at deltage i den her video på de her 6.000 V-Bucks, som det første, like videoen. Som nummer 2, selvfølgelig smid en kommentar nedenunder med, hvorfor I skal vinde de her V-Bucks. Som nummer 3, så skal I selvfølgelig gå ind og bruge min supporter creator code twitch_maxa33. Som det allersidste, så skal I selvfølgelig abonnere til min YouTube kanal. Og så deltager I på den her giveaway på 6.000 V-Bucks. Endnu en gang, tusind tak til Junkyard for at sende de her lækre pakker. Og husk, at I kan spare 20% med koden Max Maxa 20 på Junkyard, og der vil være link i beskrivelsen til alle de ting, jeg åbner i selve den her video. Så endnu en gang tusind tak til min dejlige kæreste for at deltage, og endnu en gang tak til Junkyard, og tak fordi I gad se med. Vi ses i min næste video. I må have det, som I ser ud. Pissegodt. Hej, hej. Hvis I derude kunne tænke jer, at jeg kom med i flere videoer, så smash den her video et like. Hvis vi kan nå op på 2.000 likes, så er jeg med i flere videoer i fremtiden. Jeg håber, I alle sammen får det, som I ser ud. Pissegodt. Maxa gang, Maxa gang, Maxa gang, yeah. Maxa gang, Maxa gang, Maxa gang, yo. Er vi enige eller hvad? Det er Maxa gang. Er vi enige eller hvad?